Josefine Møller! Velkommen, Josefine. Her kommer blomster og dit helt officielle Miss Denmark 2025 sash. Det er nu officielt, at du er vores vinder. Og for lige at sætte kronen på værket, så kommer her kronen. Wow! Josefine, fortæl mig, hvordan det føles. Det ved jeg ikke. Jeg er helt nervøs. Ja, meget beæret, meget glad. Ja. Hvis du tænker tilbage på din første møde med Miss Danmark og bootcamp, så det hele du har været igennem, hvad er det så, du står med nu? Glad. Altså bare virkelig glad. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Josefine, der er ikke så